brugt mest tid på. Det er det, du har brugt mest tid på. Hvem er så mest street? Pia K. eller Søren Ryge? Pia K. er fucking klar. Jeg har intet til oversvaren. Jeg hørte faktisk, sjovt nok, jeg var sad på fjernsynet, jeg var på DR2 i dag. Ja. Så sådan noget fra radioen, fordi det var sådan noget, Palæstina skulle anerkendes som stat, og om Palæstina skulle optages i FN, ikke? Og så kom Morten Messerschmidt på, hvor han sagde sådan noget, kender ikke noget til Palæstina? Ja. De der bebyggelser på Vestbredden. Han retfærdiggjorde det. Han retfærdiggjorde det at ødelægge Palæstina. Og han er for... Hvis min musikkarriere kommer dertil, at jeg skal stå og give hånd til de der mennesker, ikke? Jeg spytter. Jeg svæver på mit liv. Jeg spytter Pia K. i ansigtet. Jeg spytter Morten Messerschmidt. Det er så ulækkert. Det er bunden af bunden. Det er virkelig bunden af bunden. Det er så pinligt for Danmark, at de findes. Jeg håber, nogen dræber. Det har du mit ord på. Jeg håber, nogen dræber Pia K. og Morten Messerschmidt.